Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Som altid må jeg gerne have et like og en kommentar. Og jeg deler den her serie med jeres venner. Hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. I dag skal jeg spørge, i dag har jeg et spørgsmål fra Anne Mikkelsen, der spørger: hvor ung er du? Elsker din God of War-serie. Det er meget sødt af hende, hvis det er en hende, at hun skriver: hvor ung er du? Jeg er lige blevet 30, så jeg er ved at blive lidt gammel i det, synes jeg selv. Nå, lad os hoppe tilbage til spillet. Hvis I gerne vil have jeres spørgsmål med i den her serie eller en anden serie, så prøv at skrive ned i kommentarfeltet. Det kan være, I kommer med i et afsnit. Okay, vi er her på havnen, og vi har spurgt en masse folk, så lad os snakke med Pikachu her. Vi har fået noget information. Kan du ikke åbne dine noter og så tjekke det ud? Jo, lad os gøre det. Okay, hvor er manden, som vi skal finde? I'm wondering what kind of stuff this man works with. Is there any testimony about that? Mhm. Hvad arbejder manden med? De ting, som manden har, lugter åbenbart ret meget. Og den blå ting er åbenbart dufter ret meget. Og det blå er mad, rød er olie og grøn er maskineri. Så jeg tror, det er en blå ting, han har. Han arbejder med mad, vil jeg tro, fordi det lugter. Ikke? Jo, det vil jeg gætte på. Yes. We were told that whatever it is the man deals with is very smelly. Also, it's the blue containers that smell. From that, we can conclude the man in question is dealing with the blue containers. Ja, vel, ja. Blue containers help food. Ja, vel. Okay, manden har med mad at gøre. Okay, hvad gør vi så? Hvad vil vi nu finde ud af så? Okay, der er ikke mere, vi kan spørge om her. Hvor skal vi så hen? Skal vi snakke med Selgore? Ved han noget? Nej, okay, han ved heller ikke noget. Hvad med vores case notes så? Er de under os? Og hvor var huset på fotoet? Regarding the warehouses, let's look at what we know. Which testimonies will help us? Okay. Hvad hjælper os med at finde ud af, hvor delen der er? Røde container contain oil. De blå har mad i sig. Yes, now let's think. Which area is it that has the warehouse we see in the photo? Så det må være et sted, hvor der er mad og maskineri, ikke? Er vi ikke enige om det, så det må være A, og det er også syd. Det må det næsten være, ikke? Fordi det B er maskineri og olie, og vi står noget med maskineri og mad, så må det være A, ikke? Det vil jeg gætte på. Yes! I know where it is. The only warehouse area that stores food and is accessible from the southern path is area A. Okay, let's head there now. Yes, deduktion. Så nu skal vi ned til område A og finde det varehus. Now. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. It's time to get moving, huh? So no more dawdling. Yes. Vi har fundet varehuset på fotoet. Så vi tog afsted mod varehusområdet, og det gjorde vi efter vi har set på billederne, som min far har efterladt. Yeah. This looks like the warehouse in the photo. Look at all that security. Something fishy's going on. We've got to get in somehow. Oh, check that out. You mean the window? It's open, but how are we going to get to it? Selgore! Says it's doable. Huh? We can do it, Tim. Together. Huh? What? All right. Yeah. We can do this, partner. I'm the brains, and you are the brawn, right? Huh? Wait, what's that sound? Tim, let's go! Okay, så vi skal derinde nu. Vi skal infiltrere varehuset. Det kan vi nok godt gøre, ikke? We'll use this truck as cover, and sneak in. Aha, jeg skal trykke på knapper på rigtigt tidspunkt. Det gør vi da bare. We did it. We did. With teamwork, we can make the impossible possible. So what do we do now? Stay hidden and keep moving. That's very valuable cargo. Don't damage it. Mortro. Sure.
Good. Now we need to jump over there. This is harder than I thought. When did you get this heavy, Pikachu? How rude. This should be easy. Movies always have scenes like this. Sådan. Oh, det var lidt sværere, det der. This is the movie, you know. Meta. Metang. Okay. Meta. Sådan. Godt arbejde. Meta. Hey, what was that? Selgor. Oh, hvad sker der her? Over there? Åh, jeg skal lige trykke hurtigt her. Det kan vi godt. Okay, er det for at komme ind her, vi gør alt det her mærkeligt? Det er det nok. Selgor. Was hard. You know, you did a good job. Selgor. Oh, come on. I was the one doing all of the work. Tim er ikke tilfreds. Han synes, han lavede alt arbejdet der. Okay. Åh, vi er endelig kommet indenfor. Ja, lad os kigge rundt og gøre det stille og roligt. Vi skal kigge indenfor nu. Okay. Hvad siger Pikachu til os? Watch out. When you investigate, do it without getting caught. Ja, vel ja, det kan jeg godt. Så vi skal tjekke, hvordan det ser ud herinde. Okay, hvad sker der her nu? All right, keep it moving. Meta. Come on, pick up the pace. Meta. Der er sygt godt vejr udenfor, by the way. Det tror jeg ikke, I kan se i baggrunden. Oh, it's the same one from the photo. Hey, come here. Anything to report? No. Nothing out of the ordinary. Good. Mr. Norman wants us to keep the security here extremely tight. Don't even let a Rattata through. Yes, sir. Did you hear that? Keith Norman. So this must be... Yeah. Their base of operations. Now, let's have a real good look around. Okay, lad os kigge rundt, siger Pikachu. Det kan vi godt. Hey, Tim. Og vi skal først lige tjekke området. Det ser ud som om, at vi er de eneste, der er på den her etage. Så er der en god chance for lige at tjekke det ud først. Men vær forsigtig, ikke? Og du skal ikke blive fanget. Jeg har det. Jeg skal nok passe ekstra godt på. Yes, lad os tjekke rundt heroppe. Hvad har vi herovre? Wow, hvad sker der herinde? What? Der er helt... hvad? Skal vi om bagved for... Ja, jeg tænker lidt, at der er et eller andet herovre bagved. Lad os lige gå op her og så rundt. Det virker lidt mystifystisk. Gør det ikke det, at man kan gå to veje rundt om? Der må næsten være noget. Oh. Det ser ud som, det her er et godt sted. Tjek det lige, Tim. Så kan vi stå her og holde øje. Hvad er der i de der ting her? Der arbejder folk her. Og han ser ikke rigtig motiveret ud. Selv Pokémonerne her ser ikke særlig energiske ud. Okay, folk er sikkert ikke glade for at arbejde her. Machamp, og den ser ud som, at den lukker låg på containere. Ja. De arbejder i hvert fald ret hårdt set ud til. Og alle deres arme gør det også. Okay. Er der andre ting, vi lige kan... Hvad har vi her? Strømforsyning. Et strømbord. Ja, det ser ud som, vi vil være i stand til at lukke for al strøm til varehuset her derfra. Ah, det skal vi nok gøre et eller andet med. Se alle de her bokser. Kan I vide, hvad de er til? Det ser virkelig ud som om, det er en fabrik mere end et varehus. Gør det ikke det her? Med tank flyver her. Nej, okay, det var ikke så vigtigt, kan jeg se. Nej, det har vi lige. Ups, hvad står der herovre? Hey, det er en stige. Måske er jeg i stand til at komme derned, hvis vi kan bruge den. Vi kan ikke rigtig komme derhen til den dog. Lad os finde ud af, om der er en anden vej ned. Okay, vi har tjekket alt, hvad der er at tjekke her. Og det burde konkludere vores undersøgelser af det her område. Ellers så bliver vi sikkert opdaget, hvis vi undersøger det mere. Kan du vide, hvad det her er? Hey, Pikachu. Du skal ikke læne dig sådan, så meget frem. Det er farligt. Jeg vil gerne se, hvad det er. Hop. Ja, bare en lille smule mere. Spin. Spinnerack hænger bare rundt. Spin. Wow, hvad i alverden? Det var din tråd, der irriterede mig. Pikachu, hvis du ikke er stille, så finder de os. Spin. Hvad mener du med, at han er ret? Det var din fejl til at starte med. Hvad er der med den her Pokémon? Spin. Okay, så der er et eller andet, der smager godt på den første etage, og så smutter du ned for at finde noget. Spin. Jeg ser.
Ja, og der er en masse mere, security, eller hvad hedder det, folk, der holder øje her. Og så er det svært at få en snack, hva'? Spin. Og du hænger ned her for at holde øje med tingene. Spin. Og du vil gerne ned til den første etage. Nå, så er der noget, vi faktisk har til fælles, mister. Pikachu, hvis du bliver med at snakke, så vil arbejderne se dig. Undskyld. Spinarak. Ved du, hvordan vi kommer et eller andet sted hen, som ikke er så åbenlyst? Kan du komme ned til det nederste gulv, Spin? Og så Spinarak har også smuttet herind, hva'? Ja, men mere vigtigt, så skal du skrive noter ned, før du glemmer det. Okay, hvorfor det? Look at the Machamp. They sure are busy loading things up. Okay. Så det ved vi noget om første etage. Hvad ved du? Hej der, det ser ud som, du har det rimelig hårdt med security. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det er ved overvågningen her? Spin. Hvad er det, du godt kan lide at spise her? Spin. Så det er de bokse, Machamp har. Dufter de virkelig godt? Betyder det, at det er mad, de laver her? Vi fik ellers at vide, at de duftede virkelig dårligt. Det tror jeg. Nå, men hver sin smag kan jeg gætte på. Og så tænker du bare her hele tiden. Din tråd må virkelig være stærk. Spændende. Den kan endda... den er åbenbart stærk nok til at holde vægten fra en person. Wow, det er virkelig troligt. Tror du, du kan trække mig op, eller hvad? Spændende. Ikke gratis. Du vil gerne have en godbid til, for at hjælpe os. Nå, du er virkelig opportunistisk. Okay, så hvis vi finder en godbid, så tror jeg, at Spinarak vil hjælpe os ned. Jeg tror i hvert fald, det er det, der ser ud som om, at det er det, der kommer til at ske. Okay, så vi har tjekket det sted. Nu løber vi altså lige herover. Jeg elsker, at Pikachu ikke kan finde ud af at gå herover. Hvad laver du, Pikachu? Jeg synes ikke, det ser så rart ud, det du laver derovre, Pikachu. Flot. Er der et sted herover, vi kan kigge ned? Hvad i alverden er der herover bagved? Der er intet bagved, er der det? Eller kan vi stå her? Nej, det kan vi ikke. Okay, lad os tjekke nogle andre steder. Hvad laver du, Tim? Prøver du at blive fanget? Vi er nødt til at tjekke mere her. Men ved delen, hvor tjekker jeg mere? Der måske bare. Det ser ud som om, det er et godt sted. Kig, Tim. Se, det her, det må være vagterne. Hvad taler de om? Hey, har du set noget usædvanligt? Nej, faktisk, der er ikke noget at rapportere. Godt. Hold dine øjne åbne alligevel. Ja. Manageren ser ud som om, at han heller ikke vil have en rettet, der kommer herind bare. Og det er ikke så godt. Det ser ud som om, de holder meget øje lige for tiden. Så vi er nok hellere nødt til at holde vores distance til dem. Det ser ud som om, de stadig snakker. Lad os lytte til dem. Hey, hvad tror du, der foregår i rummet nede bagved? Jeg gætter... de har fortalt os, at vi skal holde os væk derfra. Så du skal ikke fortælle mig, at jeg har fortalt dig det her. Men de er ved at udklikke et eller andet. Hvad mener du med det? Ja, jeg er heller ikke helt sikker på, men jeg har overhørt Mr. Norman, der talte med manageren. De siger, at det kunne kun være gjort med nogen, som har været her eller et eller andet. Så du skal ikke fortælle dem noget. Hvad? Har det. Det lyder som om, vi ikke skulle blande os i, hvad der sker derom bagved. Så Keith kommer her faktisk og kan vide, hvad der sker med, hvad der sker herinde og fabriksmanageren. Om de arbejder sammen. Det må være sådan, at de arbejder sammen. Hvad var det, de sagde med, at de var ved at udklikke noget? Ja, det er hvad, eller incubating. Ja, det er lidt et andet ord faktisk. Det er et ord, der bruges for at gro flere celler af noget, ikke? Det kan godt være, at de gør et eller andet for at få mere ære. Jeg tror, du har ret her. Jeg tror, det er Mewtwo's celler. Kan vide, hvem det er, der prøver at få flere af dem nede bagved? Det kan være, han har mere at sige. De kultiverer flere celler. Ja. Okay, der er flere ting at finde her. Der er en stige der. Der er trapper der, men vi kan ikke komme derned, så ser de os. Ja. Det ser ikke ud som om, at de slagger de der vagter i hvert fald. Slå dem ud. Ja, det må være vores sidste mulighed. Altså, det er ikke engang en eller anden mulighed. Vi bliver nødt til at gøre det her stille og roligt. Okay. Fedt, han vil bare teste dem. Men Tang, han har taget containerne frem og tilbage. De arbejder i hvert fald hårdt. Jeg håber ikke, at det er de får ud af bygningen. Det ser ud som om, det er den eneste vej ind eller ud. Ja. Jeg ser ud som om, den bliver nødt til at være åben for, at de kan få ting ud af ind her. Vi trykker på den der. Nej. Er der mere, vi kan finde her? Jeg synes ikke, det virker som, der er mere. Okay. Det ser ikke ud som, der er mere. Kan vi se, hvad der er i selve den her container? Nej.
Okay, han siger der mere. Hvorfor kan jeg ikke se mere så? Kan vi se på den der container der? Hallo? Jamen, den har vi også tjekket. Hey, har du set den i dag? Nej, ikke endnu. Måske kommer den tilbage om et stykke tid. Jeg kan ikke vente. Det er så fedt. Synes du ikke det? Ja, det varmer virkelig mit hjerte. Måske vil jeg give den en godbid igen. Hvad taler de om? De taler noget om godbider, så måske er det et barn i et sted som det her. Jeg tror, jeg har set alt, hvad jeg har brug for at se. Hvis vi bliver her lidt for lang tid, så bliver vi fanget. Okay. Har vi i sandhed fundet ud af en masse? Du kan sige det igen. Jeg håber, du har skrevet alt ned, så vi ikke glemmer det. Jeg tror, de snakker om Spinnerack. De giver den godbider, tror jeg. Below, but there are guards on duty. If we try going down the stairs, we'll be caught right away. Okay, så det var et sted mere. Kan vi vide, om vi kan se flere ting heroppe fra? Det kunne godt være, det var her. Hvad med herover? Nope. Hvad med herover? Er der noget? Der kan vi også kigge. Har det. Det ser ud, om det er et godt sted at kigge. Hold øje med, at du ikke bliver optaget. Eller opdaget. Kan jeg tjekke de her ting? Det kan vi godt. Det ser ud som, ting kommer ind fra bagenden der, eller baglokalet. Det her, det må være her, hvor de holder øje med, om tingene går godt, og om de tjekker, om der er nogen, der er defekte, eller tingene er ødelagt. Det ser ud som, der faktisk er en masse defekte ting. Der står ham skurken. Det er manden på fotoet. Han ligner i hvert fald ingen gut, der bestemmer over tingene her. Står han bare der og holder øje med folk hele dagen? Og det er et sted, jeg aldrig har lyst til at arbejde, det her i hvert fald. Hey, han taler om et eller andet. I dag er min første dag her. Ja, tak fordi du har kommet med. Jeg vil gerne forklare dig, hvad vi gør her ved fabrikken først. Ja, det vil jeg gerne høre. Det her, det er et varehus og ikke en fabrik. Nå, det vil i hvert fald forklare en del. Lad os høre, hvad han har at sige. Ja. Så ved du, hvad vi laver her, hva'? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Hvad? Du ved ikke, at... Du undersøgte ikke engang stedet, før du fik jobbet. Vi laver mad, som er godt, altså sådan helsemad. Har du ikke set de nye reklamer, du ved? Så det dufter så godt, eller det dufter dårligt, men det er virkelig godt for dig. Ja, det ved jeg, det er forfærdeligt faktisk. Eller jeg mener, at det er en reklame med Max og Chatnut. Og så er det ikke kun R, de laver her. Det er en ret vild camouflage, de bruger for at lave det. De laver stinkende container med helsemad, hva'? Jeg er ligeglad med, om det er godt for dig. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de laver noget, der dufter så dårligt. Taler de stadigvæk? De taler stadigvæk. Og de chatter stadigvæk. Nå, så det I gør. Okay, jeg har det. Ja. Det er godt. Godt at høre. Jeg har næsten glemt det her. Det er meget vigtigt. Vær sikker på, at du aldrig nogensinde rører ved den knap, der er på den anden side af det her bælte. Okay, men kan jeg spørge, hvorfor? Den knap kontrollerer, hvilken direktion eller hvilken vej, at bælterne bevæger sig. Så hvis du trykker på den, så kan der komme en masse problemer ud af det. Hvad mener du med det? Altså, der kom en nybegynder ved en fejl til at trykke ved det, og så blev han fyret. Alle produkterne blev sendt tilbage til næste rum, og der blev et kæmpe rod ud af det. Vi kom tilbage op og køre efter nogle timer, men manageren han blev sindssyg og råbte af os, og så havde vi endnu mere arbejde at lave. Det lyder forfærdeligt, jeg skal nok passe på. Så fabriksmanageren holdt øje med tingene. Okay. Pikachu, de taler stadigvæk. Hold nu op, de snakker. Okay, det er alt information, vi kan få. Må jeg spørge et sidste spørgsmål? Hvad er det? Jeg har opdaget, at der er en dør bag ved mig. Hvad foregår der i det rum? Alle ser ud som om, at de prøver at undgå rummet der. Og det rum. Mellem dig og mig, så er der en forsker, der er derinde. Er det en eller anden gut, der laver produktresearch? Hvem ved? Det eneste ting, manageren har fortalt os, er, at vi skal holde os væk fra det rum. Jeg gætter på, at det er en eller anden slags nyt produkt. Jeg vil gerne vide mere om det. Og jeg vil gerne være en del af eksperimenter, hvis det var. Du skal glemme det. Tro mig, du har ikke lyst til at gå derind. Eller du har ikke lyst til, at folk hører, at vi snakker om det her. Du kunne også blive fyret. Hørte du alt det der? Ja, han taler om en forsker. Det må være manden, som har den der forsknings hvide kittel på. Okay, så han er i det rum der. Det er han i hvert fald. Okay, og vi har en knap der. Det må være den knap, de snakkede om. Det må være den knap, de bruger til at finde ud af at skifte retningen af tingene her. Okay.
Hvad har vi hernede? Har vi noget her? Åh, hvad har vi her? Hey, det er en brandalarm. Jeg gætter på, at tingene vil blive ret interessante, hvis vi trykker på den. Der går du igen med dine dumme idéer. Det her, det kunne blive kaos. Og det er lige præcis, hvad vi vil. Kom så afsted, Azelgore. Nej, vent, Azelgore. Han jokede. Vent. Azel? Åh, jeg er glad for, at du lige lyttede efter. Okay, Pikachu er bare ude på ballade. Det må være den dør, arbejderne har talt om. Ja, det er i hvert fald der, hvor forskeren er. Okay, og vi har vi tjekket alt? Og der er et andet rum derovre. Jeg tror, vi har fundet ud af alting. Jeg tror, vi kan stoppe undersøgelsen i det her område nu. Ja, det tror jeg også. Okay, jeg laver lige en note. Ja, jeg regner med dig. Okay. The man in the photo looks like the factory manager. The man in the lab coat's in the next room over. But is that where they're making R? Right. So that's that. Okay. Okay, jeg så ikke nogen vej ned til det første etage. Det gjorde jeg heller ikke. Men vi fik noget ret interessant for information. Ja, måske det er på tide, vi skifter vores tankegang. Hvis vi ikke kan komme ned til første etage, så skal vi måske undersøge det her sted lidt mere. Okay, jeg er stadig enig om, at vi skal finde noget til ham her. Ja, så er det bare, hvor vi kan finde noget med til ham. Fordi jeg tror, det er ham, vi skal have hjælp af. Hvad hvis vi går herover lidt? Jeg elsker Pikachu bare fanget derovre. Wait. Someone's coming. This way, Pikachu. Looks like it's a Pokemon. Don't let it see us. Let's stay and watch what it does. Aww. Pikachu, do you think it's okay to try and help it? Yeah. If it decides to cause trouble, we can handle it. No, Styles Pensage. Hey, you all right? Seems like a nice Pokemon. Yeah, you're right. Yeah. What's all this? A lab coat. Hey, maybe you can let us know what's going on. Okay, hvad foregår der her, Pansage? Er du Pokémon'en, der arbejder her? Vi har et par spørgsmål til dig. Jeg så, du havde en laboratoriekittel i den der taske der. Ved du noget om forskeren? Pan. Så han er din partner. Pan. Simon, det er din partners navn. Åh, og hans tøj begyndte at lugte, så du vaskede dem for ham. Okay, sikkert en dedikeret Pokémon, du er. Tror du, den her mand i fotoet er hans partner? Måske. Jeg spørger lige om den der coat der. Er din partner gutten i det her foto? Pan. Åh, det er det, jeg troede. Så hvad laver Simon her, når alt kommer til alt? Han forsker. Åh, det giver mening. Han er en forsker alligevel. Hvad i noget specifikt, tror du? Pan. Han synes, det lyder ikke som om, han godt kan lide at forske siden... Han kan ikke lide sin forsker, det er derfor, han kom herover. Og du er tilladt at komme og gå, som du gerne vil. Men han er aldrig kommet ud i måneder. Hvordan er det muligt? Han er en... Okay, der står en ret hård gut, som altid holder øje. Og han taler om fabriksmanageren, tror jeg. Så den her Simon er blevet tvunget til at arbejde på hans forskning. Det ser i hvert fald sådan ud, ja. Okay, han er simpelthen holdt fange, ham der forskeren, tror jeg. Og du kan ikke lide ham, eller du kan ikke lide ham, fordi han altid prøver at skynde på Simon for at få hans arbejde gjort. Og han ser så skræmmende ud, ham der manageren. Hvad er det, han prøver at få Simon til at gøre? Han tvinger Simon til at lave et eller andet. De siger, og de sagde noget om celler. Det må betyde, at det er Mewtwo-celler, hva'? Ja, i det tilfælde så. Hvad så, Tim? Vi blev fortalt, at der kun er to mennesker i den her verden, som kunne inkubere Mewtwo-celler. Det er Dr. Walls og hans assistent. Så det må betyde, at Pansage's partner er Walls gamle assistent, selvfølgelig. Præcis. Hey, Pansage. Har Simon nogensinde arbejdet med en gammel mand, som har hvidt skæg? Pan! En lang tid siden, og de arbejdede sammen. Jeg vidste det. Pan! Det ser ud som, at han godt kunne lide sit arbejde dengang. Men bare rolig, Pansage. Vi skal nok finde ud af, hvad hemmeligheden bag det her, den her fabrik er, og være sikker på, at I to kan gå frit. Okay, så spørger vi om fabrikken. Er der noget, du ved om det her sted? Vi vil gerne have så meget info som muligt.
Så fabriksmanageren er bange, er skræmmende, og arbejderne er virkelig slemme, hva'? Det ser ud som, om han bliver glad, når han ser dig, og han giver dig faktisk ting og sager. Okay, så fabriksmedarbejderne taler også om Pansage tidligere. Okay, hvad? Nå, det er ham her, som de godt kan lide. Nå, jeg tror, vi har fået en god idé om, hvad vi skal gøre nu. Vi bliver nødt til at komme ned til Simonsens rum. Du ved godt, hvor vi skal hen nu, ikke? Det er på den anden ende af den her etage. Vi er nødt til at finde Simon og høre, hvad han kan fortælle os om er. Plus finde ud af, hvordan vi kan redde ham. Du har ret. Hvordan skal vi komme ned til den første etage? Godt spørgsmål. Du ved, vi har bare et lille problem. Hvorfor kan vi ikke komme ned til det første problem? Der er mange vagter, det er rigtigt. De har det her sted rimelig coveret lige nu. Og jeg tror, vi er nødt til at finde ud af, hvordan vi kan få fabriksmanageren væk og de to vagter til at komme væk. Jeg begynder at tænke, at vi kan gøre det her. Altså, vi kan gøre det her, før vi har en rigtig plan. Har du måske en idé om en rigtig plan? Hvordan kan vi komme ned uden at blive fanget? Vi kan få hjælp fra en Pokémon. Det er måske rigtigt. Lad os se. Jeg er ret sikker, at Pansage vil være i stand til at hjælpe os. Og Spinarak vil gerne ned til første etage. Så den vil måske også hjælpe. Hvem ellers? Azelgård selvfølgelig. Du er også en del af holdet, havde jeg glemt. Azelgårds hastighed vil sikkert være en kæmpe hjælp. Lad os finde ud af, hvordan vi kommer derned. Okay, hvordan kan vi komme ned til første etage? Det skal vi nu finde ud af. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid må I gerne flade et like og en kommentar og dele den her serie. Det her, det er Detective Pikachu. Og ja, husk at stille nogle spørgsmål, og så ses vi. Hej!